Stoffer. De er lidt syge i hovedet, men det kommer vel egentlig ikke så meget mig ved, hvad de går og laver. Så det er din holdning til det? Ja. Har du nogensinde selv prøvet at tage stoffer? Ikke sådan hårde nogen, det kan jo smutte, det er skidt. Okay, er du bange for folk, der tager stoffer, altså som narkomaner og sådan noget? Nej, ikke sådan. Okay. Din holdning til stoffer? Ja, altså, det tænker jeg ikke så meget over. Altså, jeg synes, at det er ikke en god ting, stoffer. Men ja, det ved jeg sgu ikke helt. Har du så nogensinde selv prøvet at tage stoffer? Jeg har prøvet at have stoffer. Nå, fik du et sus af det, eller? Ej, jeg fik flere sus. Blev du høj af det? Ja, det gjorde jeg. Var det en god følelse? Både og. Altså, det var sjovt i starten. Men efter var det en rigtig dårlig oplevelse. Jeg blev rigtig syg af det. Kender du nogen, der har taget stoffer, udover dig selv? Ja, kender mange. Okay, så du er inde i det miljø, eller hvad? Jeg er faktisk kommet ud af det. Men jeg kender rigtig mange på et tidspunkt. Tak for det. Har du selv prøvet at tage stoffer? Nej, det har jeg ikke. Hvad er din holdning til stoffer? Det er dårligt, det ødelægger hjernen og ens fremtid og sådan noget. Hvad synes du om folk, der tager stoffer? Det er dumt. Så det synes du ikke om? Nej, det synes jeg er dumt. Det er dårligt. Det var dårligt.